Bibelselskabets forlag præsenterer bibelhistorier genfortalt af Ida Jessen og illustreret af Hanne Bartholin. Vi kommer ind i kapitlet Jerusalem, hvor Jesus netop har ryddet templet for kræmmere og pengeudlånere. Vi er med til den sidste nadver, hvor Judas bliver udpeget som den, der vil forråde Jesus. Men hvordan? Og ikke mindst hvorfor? Judas passer på den fælles pengekasse, men han har brugt lidt for mange af pengene selv. Da Peter så vil give en fattig kone lidt penge fra fattigkassen, ja, så har Judas et problem. Skal vi så ikke give hende noget fra fattigkassen, spurgte Peter. Nej, råbte Judas højt. Og de andre så forundret på ham, for hans råb havde næsten lydt som et skrig. Nej, sagde han igen, mere rolig nu. Det er ikke så godt lige i dag. Hvorfor ikke, spurgte Peter. Fordi jeg glemte pengene på hotellet, svarede Judas. Det var da dumt af dig, sagde Peter. Lad nu være med at skændes, sagde Jesus, og så tog både Peter og Judas. Men Judas trak sig lidt væk, for han havde fået en idé, han ville tænke over. En idé til, hvordan han kunne skaffe penge i kassen igen. Da de andre forlod tempelpladsen, blev han tilbage. 10 minutter senere gik Judas gennem Jerusalems gader med 30 klirrende sølvmønter i lommerne. Han gik så let og glad. Alting var ordnet. Nu ville ingen nogensinde opdage, at han havde tømt fattigkassen. Han havde skaffet penge. Og der var endda nok til, at han selv kunne få en god chat. Nok til, at han kunne overveje at trække sig tilbage som disciple og købe et stykke jord et sted og blive bundet, hvis han ville. Det var en dejlig dag. Solen skinnede over hustagene. En kat legede med sine killinger i en døråbning. Og Judas fløjtede en melodi. Det var gået let. Ypperste præsterne havde været flinke og forstående. Judas havde næsten ikke behøvet at sige noget. De havde bare bedt ham om at vise, hvor Jesus holdt til. Og så havde de aftalt, at Judas skulle give Jesus et kys, når ypperste præsterne kom, så de kunne kende ham. Og et kys kunne han da jo da sagtens give ham. Det var der ikke noget mystisk ved. Det var ikke noget særligt. Bibelhistorier kan købes på Bibelselskabets hjemmeside eller hos en boghandler nær dig.